Velkommen til den første danske unboxing-video af ASUS Transformbook T110. Jeg hedder Mathias Christensen, jeg er fra techsiden.dk. ASUS Transformbook er den første enhed på det danske marked med den nye Intel Atom Baytrail 3740 quad-core processor. Den har 1,33 GHz processor, som kan køre op til 1,8 GHz i Turbo Boost mode, som der også står her. Derudover så inkluderer den Office, som der står Home and Student. Den har rated til 11 timers batteritid. Det er 31 watt over batteri, der sidder inde i den. Derudover så kommer den danske udgave med 64 GB hukommelse indbygget. Og det er en 10,1 tommer skærm. Der er 1366x768 pixel. Derudover, hvis vi kigger på den, så er det sådan glossy plastik i grå. Derudover på siden, så er der volumen op og ned. Og Windows-knappen på venstre side af den. Den Windows-tast, der er her, det er ikke en knap, det er bare et logo. Derudover så har vi henholdsvis mikro-USB-indgang, hvor man oplader telefonen, men også kan tilslutte diverse ting. Og et mini-HDMI, så du kan sætte skærmen op på en stor skærm. Du kan tilslutte en ekstern skærm op til 4K-oplysning, mener jeg det er. Og så er der plads til et micro-SD-kort, som understøtter op til 64 GB, så du kan få op til 64 GB ekstra hukommelse. Derudover, da det er en hybrid, så er der selvfølgelig også et tastatur. Og som vi kan se, så er det et dansk tastatur med EU. ASUS siger selv, at de har udformet tastaturet efter MacBook Air og de andre high-end tastatur. Jeg har dog læst flere test på nettet, at det skulle være relativt smalt. Og det kan man sige, at det er en 10-tommer skærm, så er det selvfølgelig også naturligt. Hvis vi lige dokker den, kan man se. Klikker den på, og så kan man lukke den. Og så ligner det faktisk ret meget de gamle netbooks. På tastaturet er der også en USB 3.0 indgang, hvor man kan tilslutte diverse ting, og også oplade mobiltelefoner osv. Tastaturet har ikke ekstra batteri. Selve tabletten, den vejer 550 gram, og tastaturdokken vejer 520 gram. ASUS har tilføjet ekstra batteri, eller ikke ekstra batteri, men ekstra vægt i tabletten, så man kan bruge den, uden at den føles som om den tipper over. Til gengæld så har de ved hjælp af deres design gjort, at man max kan have den sådan her, når man skal bruge den. Du kan ikke vippe den længere bagover. Det ved jeg ikke, om det kommer til at være en ulempe, men det er i hvert fald sådan, de har valgt at designe den. Så glemte jeg forresten lige at vise årsiden før. Der er kun powerknappen heroppe. Hvis man kigger foran, så er der 1,2 megapixel kamera, så man kan Skype osv. Der er ikke noget kamera på bagsiden. Derudover så er der selvfølgelig produktkode til Office og warranty card. Manualen og micro USB USB indgang til lader og selvfølgelig selve laderen. Og det er sådan set det jeg umiddelbart her at sige om hardwaren. Jeg tænker mig at dele unboxingen op i to, så at hvis man kun kan se, hvad det lige er i kassen, så har man gjort det nu. Og hvis man kan godt se på hardwaren, og hvor flydende enheden egentlig er, så skal I kigge i del 2 i unboxing-videoen, som I kan finde i min kanal. Og ellers så skulle den også gerne ligge ud på højre side, hvor linket ligger. Jeg glemte at sige, at der er 2 GB hukommelse i. Og så er det selvfølgelig indbygget grafikkort, der er i. Det er den nye Baytrail grafikkort, eller indbygget grafik, som skulle være det samme, eller nedgraderet udgave af sidste års
kårprocesser, men kun med ca. 25% kraft i forhold til den. Men det får vi se, hvor flydende det egentlig kører, når jeg gennemgår softwaren. Det var det for nu. I kan som sagt se anden del af unboxing-videoen i min tråd.